formentlig fuldstændig rigtigt at sige, at det er vigtigt, at man som læge fremtræder tillidsvækkende og lyttende. Søgt at bygge op over det samme tegne, hvor vi to kunne bekende, at det er det. Når man i det skeptiske hjørne, så kan man også frygte, at det kan få uoverskuelige konsekvenser, når man... Pakistan Institute for Peace Studies. Han har udgivet bogen Jihad-organisationer fra A til Z, og den er tyk. For siden 1980'erne har pakistanere kæmpet i...